Snart er vi klar til Toyota og Lexus-træf hos Toyota i Køge. Dengang afholdes det den 14. september 24 i tidsrummet 12-16. Denne gang der er 30 ekstra specielt, fordi vi fejrer 60 års jubilæum som Toyota-forhandler. Efter 30 i 24 vil 30 kun blive holdt en gang hver andet år. Det vil altså sige, at der ikke er noget træf i 25, men der er igen i 26. Men nu vi kigger tilbage til 23.